Hej til Grågård, jeg er Monset. Hej, velkommen til Kid PvP. Det har været et stykke tid siden, men nu laver vi en episode til, cause I just wanted to. Og jeg vil godt til kvældpilot. Ham her er nem. Ha! You are going to hell. Oh fuck, I'm going to hell. Jeg dør. Oh, for fuck's sake. Holy shit, behøvede du at gøre det der? Jeg dør. Fuck. Sådan easy arrow master. Let's just do it. Cause why not do it? I'm a 360 no scope. Og der er diamant. Holy shit. Fuck, vores liv. Vi dør. Yeah, vi dør. Okay, så. Night. Den bedste ifølge mig. Nej, det er ikke den. Nej. Det er Pyro. Jeg synes, det er den bedste. Not good. Vi går lige bare herover. Er der nogen herovre, jeg kan nakke? Det håber jeg, for han ser mig ikke. Ham der så mig. Så død dog. Sindssyg. Jeg får spækket. Så ninja. Den her, den er fucking dårlig, but who cares? We don't care. Den er virkelig dårlig, især i armor. Der var vist en, der havde diamant derovre. Ham der har også diamant. Skal finde nogen, som jeg faktisk... Hvordan fuck fik jeg så meget bøf? Hvorfor er der så mange pros herinde lige nu? Der er bare diamant everywhere. Løv dog! Ha! Perfekt! Han sidder fast. Yeah! Fuck, han havde et par gode ting, og ikke godt. Bare dø. Lort, jeg havde lige en masse gode ting. Pyro. Det her er den bedste. Ifølge mig. Der er nok nogen, der synes, der er andre, der er bedre. Men den her, den har ildaspekt. Hvilket er fucking nice. Nu skal han dø, ham der. Men ham, jeg skal dø. Just go to hell. Hvordan gjorde han det? Han havde garanteret et eller andet fuldstændig sindssygt våben. Som hvad skulle få mig til at nå det? Det gider jeg ikke have en zombie i hovedet på. Måske gider vi alligevel. Ja, jeg kan godt lide zombie. Hvorfor var der så mange pros derovre? You go to hell. Ha! Et slag kill. Boom. Så håber I fandme, der ikke er nogen, der ser mig. Skifter vi lige armor. Kæft, han har meget bøf. Ha! Mega pro kill, I så lige der, hva? Du går også til helvede nu. Vi skal parkour skills. Det var dumt, det der. Måske var det ikke så dumt alligevel. Og nu går ham her til helvede. Would you go to hell? Han gik væk i det sidste fuck, så døde jeg. Goldsmith. Den dårligste kæft af dem alle sammen. Fordi det er guld. Faktisk er det ikke så dårligt alligevel. Hvad har den her? Skarphed. Det er faktisk ikke så dårligt alligevel. Men vi har kun 6 bøf af en eller anden fucking odd grund. Her, kavlig bare. That was... Hvad fuck laver vi? Hvor blev den anden af? Her er han. Gå til helvede. Fuck, om lidt går jeg til helvede, for der er dialorter derovre. Du er alt for dårlig, så du er mit bytte. Så kom dog. Fede kav. Hvor fuck blev han af? Jeg skulle gerne angribe ham. Jeg skulle ikke angribe ham. Why am I doing this shit? Kæft, det var tæt på. Har jeg fået noget? Nej. Jeg har da fået pile i røven og alt muligt. Holy shit, du skulle lige komme, hva'? Holy fucking shit.
skete der lige for det der, hva'? Hvad skete der lige for det? Ah, du troede lige, du kunne, hva'? Men det kunne du ikke. Stensværd. Har det her med at skade? Ja, det har det. Ah, fuck. Jeg havde det der. I just had it. I just straight up had it. Kan jeg... Så må jeg bruge default. Okay, sidste gang... fuck. Okay, sidste gang, når jeg er død, så slutter vi vist episoden. Har du kendt? Fuck. Har du kendt? Fuck. That is awesome. Jeg skal væk. Jeg skal gemme mig, skal have alt det awesome armor på. Og så er jeg fandme på. Og der kommer en. Vi er begge to default kit. Fuck. Okay. Vi ses i den næste episode, som hvis I kunne lide episoden, så smid en like. Og jeg vil se dig i den næste episode. Bye!